Så hvordan ser drømmekroppen ud ifølge dig? Altså ifølge mig ser drømmekroppen ud på en fedt måde, en veltrænet måde, hvor det ikke er for maskulin stor, som jeg synes kan være for stor for nogle personer, ikke? At man ikke er for stor også. Det er okay, at man er fedt og veltrænet, men stadig ikke er for maskulin, der præder, du dårligt nok kan gå, ikke? Hvor du kan styre det. Det synes jeg er drømmekroppen, ikke? Ja. Så hvem eller hvad har inspireret dig til denne form for livsstil, som du lever i dag? Altså den livsstil, det blev inspireret af en kammerat, som begyndte på det for 6-7 år siden, ikke? Hvor jeg så trænede lidt med ham, hvor jeg så fandt ud af, at jeg vejede 108 kilo, ikke? At så blev jeg inspireret på at sige, fint, i stedet for at jeg bare træner, så begynder jeg at korte ned med noget kostplan og spise mindre, men selvfølgelig spise sundt stadigvæk. Husk at få det de måltider, jeg skal have på en sund måde, og ikke, du ved, så mange unge kan finde på at bare korte ned og lade være med at spise, for det er ikke sundt. Ja. Og så jo mere jeg bliver inspireret, det er klart af mig selv, nu bliver jeg bare ved, så jeg bliver bare inspireret af mig selv hele tiden nu. Ikke for at være... Er det positivt? Er det du glad for? Eller? Ja. Ja, det er godt. Tror du, den pæneste krop er den sundeste? Nej, det tror jeg ikke. Fordi jeg synes, krop er forskellige, hvad jeg kan se også i træningshallen. Det er ikke nødvendigvis, at en pige på 40 kilo har den flotteste krop. Der kan være nogen, der er lidt mere, har lidt mere kilo på, som stadigvæk står rigtig flot med deres krop. Så det er ikke nødvendigvis... Ja. Ja. Så hvor vil du sige grænsen gik for at have et sundt forhold til sin krop? Jeg synes grænsen går ved, at folk de sulter sig selv, ikke følger deres måltider, ikke spiser sundt, og så også hvis det er, at de bruger ulovlige midler med at komme ned til det vægt, de skal have. Ja, det kan være alt for at bestille piller, slankepiller og alt sådan nogle ting. Det synes jeg er grænsen, fordi du kan sagtens gøre det på en sund måde med at følge en kostplan for eksempel. Ja. Tror du, der er sket en ændring i forhold til, hvad der en teenager synes er pænt nu, i forhold til for 50 år siden? Ja, det synes jeg. Fordi jeg synes, unge, som jeg selv beskrev lidt før, de vil hellere veje de der 35-40 kilo, 45 kilo, hvor meget det er. De holder sig på en mål generelt, at deres størrelse skal være 30, 29, og det var det sådan set ikke for 50 år siden. Og det er begyndt at blive mere en livsstil nu. Det kan være positivt, men der er så negative ting, fordi de gør det på en usund måde og en forkert måde. Så ja, det synes jeg. Hvad forbinder du med femininitet og henholdsvis maskulinitet? Så ja, femininitet, jeg synes det kan være for meget, når kvinder træner op, og de har lår på størrelse med mig, og overarm og skulder på størrelse med mig, så synes jeg det er for meget. Og maskulinitet, ja, som jeg beskrev i starten, min drømmekrop, det er ikke at veje 110-120 kilo og være stor, stadigvæk have muskler. Jeg synes, jeg vil hellere maskulinitet være 80 kilo, men have fedtprocent, der måske ligger på de der 10-12, hvor du stadig kan se, at man er veltrænet, som jeg er. Så altså, min grænse går der, ikke? På feminitet og maskulinitet. Det kan være for meget for nogle kvinder, hvor jeg synes, det er okay, at de træner deres lår, deres ben, deres læg på en pæn måde, men så det ikke bliver for meget. Det synes jeg, det kan være for meget nogle gange, hvad jeg har set. Hvis det så bliver for meget, er det så fordi, de ikke ligner en dame mere? Det kan det også godt være. Det er klart, de får for meget protein, kreatin, deres hormoner, det fungerer på en helt anden måde. Du kan se det på den kroppen, ikke? Ryggen, og du kan se, at nogle gange risikerer, fordi hvis de har brugt ulovlige midler, så får de bumser, så er det klart, at femininiteten går over til maskulinitet i deres vedkommende, ikke? Ja. Og det kan blive for meget. Hvor tilfreds er du med dit eget udseende i dag? Jeg er rimelig tilfreds. Jeg havde aldrig troet, at jeg ville komme herned. Men selvfølgelig, at når du er så langt ned, som jeg er, så du kan aldrig være tilfreds. Men jeg vil nok sige, at jeg er 90% tilfreds lige i øjeblikket.
Jeg har måske lige nogle små ting, jeg gerne vil nå, måske 10% mere, så det. Hvorfor tror du, det er blevet så betydningsfuldt at kontrollere, hvordan ens krop ser ud? Fordi som jeg sagde, altså, når du vejer 110 kilo, og du kommer ned til at veje 83 kilo, så kan du godt se, hvor betydningsfuldt det er i ens krop. At du hele tiden studerer og kigger, okay, jeg var heroppe, det kunne godt lade sig gøre, nu er jeg hernede. Så det er jo rimelig betydningsfuldt for mig, ikke? Og det kan det også blive for mange andre. Ja. Vil du så sige, at du nåede dit mål i dag? Nej, det er nok ikke. Nej. Tror du, du nogensinde kommer til at kunne nå dit mål? Ja. Bliver du tilfreds på et tidspunkt? Så vil jeg være tilfreds, ja. Okay. Hvad vil du sige, jeg mangler nogle små ting, men når du er inde i den, når du følger sådan noget kostplan, og du træner, som du skal, så kan du altid finjustere et eller andet sted på din krop, så det kan være for meget, men når du er inde i det verden, så vil du helt gerne prøve at være perfekt, ikke? Jamen det er det, jeg tænker, for man kan vel altid finde nogle fejl ved sig selv. Ja, det er rigtigt. Hvilket, hvis folk synes måske, at jeg står perfekt i dag, med krop og det hele, og ikke har noget i maven, og jeg kan stadig godt se, at jeg lige mangler nogle steder at finjustere lidt. Så jeg synes ikke, jeg er nået mit mål. Men man kan jo aldrig være tilfreds, ja. som man siger. Tusind tak skal du have, Engin. Det var så lidt.